Glædelig Halloween derude. Jeg har taget en særlig hat på i dag. Nogle af jer vil genkende den. Måske I kan gætte, hvad det er, jeg tænker, jeg har klædt ud som. I hvert fald noget, som har mange øjne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 øjne. Er der nogen af jer, der ved, kender et dyr, der har 8 øjne? Jeg kender et. Det er en edderkop. Og der er en grund til, at jeg har taget den her fine hat på i dag. Den ene ting er, at det er Halloween, og der er fuld af uhygge derude, og masser af edderkopper. Måske I også har set nogle edderkopper rundt omkring. Men jeg tænkte, at jeg har nemlig ikke pyntet op i mit hus. Det behøver jeg slet ikke. For det første, så bor der allerede en hekser. Og for det andet, så bor der også edderkopper her. Og det er det, jeg vil vise jer. Nu mega sej. Prøv at se her. Inde i mit gæsteværelse, der er der en edderkop. Det er, nu skal jeg se, om jeg kan pege for jer. Den der, det er en edderkoppemor. Og deroppe ovenover, der har edderkoppemor alle sine unger. Masser af små bitte edderkopper. Der er lavet sådan en fin spind. Det kan være ret svært at se på den her video. Men edderkopper, de er altså sejere, end man lige tænker. Tænk sig, at den der edderkoppemor, den har siddet der i ugevis og passet på det der kæmpe store spind, hvor den har haft fuld af æg indeni. Og nu er ungerne kommet ud. Og alligevel så sidder moren og passer på dem og sørger for, at de får et godt barneedderkoppeliv, så de kan vokse sig store og stærke og blive rigtige edderkopper. Ja, jeg har lavet en aftale med dem. De må godt sidde her i mit hus. Fordi så når det bliver sommer, og der kommer fuld af fluer udefra, så kan de bare fange dem og spise dem. Og så kan jeg sove uden, at fluerne de irriterer mig. Så det er aftalen. De skal spise fluerne, så de ikke irriterer mig. Jeg vil bare lige vise jer, at edderkopper faktisk passer på deres unger. Det synes jeg er ret fantastisk. Kan I have en dejlig Halloween? Jeg håber, I får en masse slik. God aften.